Hej, og velkommen til den her video. Skal jeg skal vise jer et træk i dag, og det er en fodbold. Forresten har jeg set mine nye fodboldstøvler. De er fede, og det er lige godt. Sådan. Så skal jeg lige vise jer det hurtigt, hvis jeg nu lige... Det skal være. Okay? Så er det. Jeg skal lige vise jer det. Jeg skal lige vise jer det igen. Det er det, I skal gøre. Okay, første step. Det kan jeg sådan. Anden step. Okay, igen. Tredje step. Så er det sidste. Så kan I. Så var det for den her video. Og så vil jeg bare sige, husk like og subscribe. Og så er det bare det for den her gang.